Revy er en møggammel tradition. Kongen blandt revyer er ubetinget Cirkusrevyen, og kongen af Cirkusrevyen er ubetinget Ulf Pilgaard, der til næste år kan fejre 30 års jubilæum ude på Bakken. Fra dette års Cirkusrevy tager rigtig godt imod dansk comedys grand old man, Ulf Pilgaard! God aften. Mit navn er Hanne Bæk Hansen. Jeg er perlemor her på Politigården. Og som sådan øverst forsvarlig for klar snak og tydelig tale i politietaten. Husk på, tydelig tale afhænger jo i høj grad af hørende som ørte. Hører man, hvad der virkelig bliver slagtet, eller hører man nogle ord, som sagt ikke beslettet? Hvad er fnat og hvad er foroptaget? Det er netop for at rydde forståelsen ud, at jeg er indkaldt til dette pissemøde. Dette pissemøde på Volapykgården. Kommunikation er og bliver Alfred og Amigo. Tag nu mit personlige perke-eksempel. En dansk pestilens og en debilbetjent misfoster hinanden. Ja, på afgrund af en kokkeklar horefejl. Blot en af taltidets små sjove pulemåder. Men den bliver fejlagtigt fuldforstået og overlagt, som om der var raget en racistisk pinke fra fanden. Luder, siger jeg. Luder og snøv. Nu er jeg tilfældigvis overtaget lytteriet af makronopsnappelsen. Og hvis man ikke forfatter den slamtale, ja, så burde man måske rense horeøksen ud med en lille patvind. Men nej, man vil hellere spille følfisene og skide os i skuerne, at vi har bumske lavtanker. Bumske lavtanker, vrås fra anden til ende. Den boller jo ikke i høretten. Husk på, vi mødes dagligt af ordskæld og fikfunger. Byen er fuld af dybt makrelle badeganter og hårdbagte konditor. Så er der nørre problemer med indbandede varaner. Så må vi ud med spagatfad og sprøjtekoran. Og hvis det, der bliver slagtet, så ikke lyser ind på fisetavlen hos dramatanterne, ja, så bliver man sagligt smurt en spilleugle arm og kronravet. Jeg har nu plantet en slagtningsplan med landets mystikjurister. Mystikjuristeren Mikkel Brandmansen. Og sammen har vi henrettet anlægslinjer for en korrekt anholdelse. Må jeg lige fise en gang. Kokken er fra Anholt, og de er hermed fraseret til forret med en avocado. Hvis ikke de fjerter frivægtigt med på Tjulahopgården, så må jeg knæppe træklen og idømme dem 3 gange okker, gokker, gummi, rokker, ærle, snærle. Kan du fatte det, perle? Det kalder jeg klar snak fra den syge politimoster. Vaffeljern